så godt op, Santander for hættet den her. Cornelius med en friløber. Denne gang er lidt på mellemhånd, for at sige det mildt. Oh. Indrød Cornelius, spidsvinkel, og alligevel er manden, der styrer FCK i øjeblikket, i stand til at bevare det kølige overblik. Lang bolde ind imellem op til Santander, og så er okay, lidt tilfældigt. Lidt tilfældigt, den ender ved Cornelius. Jeg tror, det blev en lille retur fra Sané her. Jeg mener også, han havde sådan en situation mod OB, og lige ved at give en stor chance væk. Så synes jeg heller ikke, det er Danavang. Nej, han beslutter ikke helt, hvad han vil, vel? Men godt lavet, altså. Her kan vi altså se vinklen. Den er jo ikke... Nej, prøv at høre, det er et rigtigt angribermål. Ja, det var Hansson måske ham, der skaber størst problemer. Åh, den er god! Den er god! Aflevering. Åh, det er synd, den ikke får en bedre skæbne. Det er lækkert lavet, og egentlig også et fantastisk godt løb fra Lasse Kryger, vi ser. Begge til er gode. Prøv lige at se den aflevering. Altså, det må næsten have været rundens detalje. Ja, vi skubber lige videre. Gregus Delaney har tid til at drejne ned, og det gør han. Mesterligt FC Københavns kaptajn. Det er så meget overblik, det der ser, at han lige præcis kan fange målmanden på det gale ben her, og så er det altså 2-0. FC København, det er meget kynisk. De har haft to chancer. Ja. Halvanden chance i virkeligheden. Ja, jeg tror faktisk, at Henrik et godt stykke hen ad vejen vil være tilfreds. De har haft den her ene store, men vi skal holde øje med det. Hold øje med Delaney. Prøv at se for det første, hvor meget plads han får. 5-7 meter uden for feltet. Og det der, det er en blød inderside aflevering. Når at kigge op. Det han når at kigge op. Og så den der. Og det er, det kan kun lade sig gøre, fordi Horsens, de bliver fanget i ubalance. Har ingen pres på boldholder. Falk, prøv lige at se den første berøring, han laver her. Det er den, der volder yderligere problemer for AC Horsens forsvaret. Santander kommer til et løb. Skal han score her? Det skal han ikke. De får sig ikke meget større end det der. Det er Andersen, der går til bolds. Forsøger, og alligevel lykkes med sit forevne. Verbitz til gengæld mislykkes med den der. Det er godt sparket. Øj, hvor den dykker godt. Det er faktisk også godt taget af Danavang. Ludvig, ved han til fornavn. Augustinsson til efternavn. Jeg ved, hvor målet står. Ja. Kan Aabæk omsætte den der til den reducering, der vil give en forrygende afslutning på den her kamp mellem AC Horsens og FC København. Det lykkes næsten. Det er ikke noget dårligt aftryk her. Det var svært for Robin Olsen overhovedet at se noget derinde. 5 FC København spillere i muren, 3 Horsens spillere.